Jeg skal lige høre. Er der nogen af jer, der har dyr? Er der nogen af jer, der har dyr derhjemme? Hvad har du? En kanin, hvad har du? En pitsvin. Nej. En elefant. Hun har en elefant derhjemme. Nej, nej, jeg har en hund. Og så kigger du hen på ham. A man in his pants.